Vi bygger for de 15.000 kroner, og den er open source, så man kan downloade specifikationerne på nettet, hvordan man skal lave den. Open source, det betyder en slags gratis software, kan man sige. Ja, også gratis design på denne her. Så der er ikke nogen, der har sagt, at vi har designet på denne her, vi har patentet på den, så det skal vi betale, i andre betale for, at vi kan bruge. Nej, de har givet det frit væk. Og det er også en af de store forandringer, at flere og flere ting bliver gratis tilgængelige. Og det kunne også være designs på briller og små legetøjsmænd, der bliver gratis tilgængelige på nettet, så vi ikke behøver at betale andet end råvarerne for at lave en ting. Altså, det virker jo ret flippet. Jeg kan allerede mærke, at jeg ved ikke med dig, Ida, men min virkelighedsopfattelse, den er allerede begyndt at skubbe sig lidt. Hvordan i alverden finder en printer ud af, at nu skal den lave en tandbørste, hvor den er hård hernede, og den skal have bløde børster her, og så skal den have en lille tekst bagpå her. Hvordan fortæller man, hvad den skal lave? Ja, det er på samme måde, som man fortæller en printer, at nu skal det være rødt på det felt, og nu skal det være blåt på det felt. Det foregår bare sådan i 3 dimensioner ved at den laver først et lag, og så et lag ovenpå igen. Men ellers er princippet meget det samme som en blækprinter.